Og som vi kan se her, nu har jeg simpelthen monteret den her AS600 switch herinde i kabinen, og det fungerer altså super godt. Og vi kan lige prøve at tage tændingen fra her. Så er den gået ud, og tændingen på igen. Så er vi altså kommet ind i slut november, og så kan vi ikke lige kigge på endnu et switchpanel. Den her gang, det er det altså for Oxbeam, og det er deres AS600-serie, der er helt ny. Det vil sige, at du får alle knapper på én lige linje. Og det er altså rigtig fedt, fordi det giver det flere monteringsmuligheder, uden det ser lidt for overdrevet ud med det andet tøjgangsinde og en kæmpe klods. Så det her, det synes jeg altså er rigtig fedt. Ligesom med andre billige switchpanel, så rammer du de der begrænsninger, hvor du starter med 2x30 sikring, så er du på 2x20 her, altså 2x10. Det er pænt godt, og er du oppe i de dyre switchpanels, det kunne være en S-Pod, og det kunne være noget D-Switch fra, hvad hedder de? Nej, det er sgu også i mig. Der får du altså de samme amps i hver kanal, du kan gøre brug af, så du selv kan vælge, hvilket udstyr du vil have monteret hvor. Her der er jeg jo så nødt til at sige, at knap 1 og 2, hvor vi ligesom starter fra med de 30, jamen der har du så det kraftige lys, og så går du bare ned i udstyr. Det er pænt i tæen, du ikke selv kan bestemme, hvilken knap skal have det gode udstyr, alt efter hvad der er nemmest at trykke på, alt efter hvor du monterer. Pænt derude. Men her så får vi altså både en remote, du kan bruge på god afstand. Der er mulighed på Bluetooth for at kontrollere den via appen. Du får en ekstern antenne her, som ikke er særlig køn. Det er så lige meget. Men du får det, du forventer med, at du kan holde knappen nede, og så lyser kun tændt, imens du trykker. Du har jo selvfølgelig den, hvor du trykker den ned, og så er den tændt, indtil du trykker igen. Så har du noget pulse mode og lidt andet. Så der er altså en masse fede funktioner i det her, som igen, jeg egentlig forventer, at alle switchpanels efterhånden har. Men det, der er fedt ved det her Oxbeam, det er, at de gør det altså rigtig godt. Og så har jeg simpelthen lige set, hvad vi får inde i kassen her, ikke? Vi får lige åbnet her. Og det første, vi ser, det er jo de stickers, vi skal bruge. Vi har stickers til selve vores switchpanel. Det er altså det, der sidder inde i bilen. Og så har vi til vores remote her. Hvis du ikke synes, du har de stickers, du gerne vil have her og har brug for nogle ekstra, så har de altså det her, som de sælger i løsad til en 60-90 kroner. Og problemet er også jo, nu har vi to her, hvor der står lightbar. Hvis du nu ikke synes, det er nok, så kan du faktisk gå ind og så købe nogle flere af de her stickers. Fordi hvis du har fire lightbars, du gerne vil have hooket op på nogle kanaler, så er det altså 30 set, alle stickers ikke er ens. Så er du perfektionistisk, jamen, så kan du altså købe dem her i løsad. Så har vi vores sikringskasse her. Og hvis vi lige kan få den åbnet. Her har vi altså det, jeg synes, der ligesom er et problem. Vi starter med nogle rigtig gode kanaler her med 30 amps, noget 20 og noget 10. Du kan altså gå ned i sikringen, men du kan ikke gå op. Det vil altså sige, at vi er begrænset til, at vores knap 1 og 2, jamen det er simpelthen her, hvor vi ligesom har det gode udstyr. Havde det været hele vejen hen, så var det altså meget federe, og så skulle de jo bare have skrevet, at man skulle sørge for at holde sig under en anden max wattforbrug, ikke, eller amp. Så det er bare lidt øv. Så får vi selv vores switch, der skal sidde inde i bilen. Den skulle vi gerne kunne få ud her. Det er jo det her, jeg synes, om vi vender den lige rigtigt her for syns skyld. Det er altså rigtig fedt, ikke, at det bare er en lang stribe, så burde du altså kunne finde ud af et eller andet fedt sted, hvor du ligesom synes, den skal være. Så får vi vores ekstern remote her, uden vi skal have gang i en app. Det er jo egentlig super anvendeligt, hvis du nu er på afstand og gerne vil kunne tænde lyset foran nogle venner, eller hvad du nu, hvis du altså har venner. Og så får vi altså vores afbryder her, som egentlig er rigtig fint, den også følger med. Så vi skal ikke engang tilkøbe noget, vi får faktisk det hele med i kassen, så det er altså super lækkert. Og jeg har haft noget monteret før, så vi kommer til at springe noget af det her lidt over i forhold til at lave et par huller og sådan lidt, eller finde ud af, hvor du ligesom kan gennemtrænge bilen. Og det er jo også forskelligt fra bil til bil, så det kan være fuldstændig lige meget. I hvert fald, jeg kommer til at gennembruge noget af det her, jeg allerede har monteret, men vi skal nok gøre, så du kan følge med derhjemme. Og du får selvfølgelig de kabler, du ligesom skal have med. Vi har noget plus monteret herover og minus, og hvis du er lidt bange for, om din switch den brænder af eller et eller andet, når du lige har monteret den og købt den i dyre domme, så umiddelbart så vil du tage stedforbindelsen fra jazzet på bilen, ikke? Men det her, det er hurtigt for mig, og det er nemt, og derfor gør vi det sådan her. Men så monterer vi altså simpelthen bare sikringen først i den ene side, og så sætter plus på i den anden. Og så kan vi gå lidt videre. Og vi har jo selvfølgelig sørget for at afbryde vores ligesom hovedsikring her, ikke, med de der 60 amps sikring på. Det gør du altså bare ved at trykke på knappen her, hvis det ikke allerede er gjort. Og så er du altså lidt mere sikker i forhold til din montering. Men du vil jo nok umiddelbart afmontere den negative over på batteriet først. Bare sådan just in case. Men ellers bare afbryde her, hvis det skal gå hurtigt. Og så får du selvfølgelig et beslag med herude til motorrummet med den her nye enhed, men det ligner til forveksling det gamle, så der er altså ingen grund til at skifte. Men altså er det altså bare at finde plads til det, og kan du ikke det, jamen så har du oven på din sikringskasse ude i bilen, hvor du altså nemt kan finde plads til den her lille enhed, hvilket du jo nok vil gøre, hvis det er en permanent montering, så er det altså også fint. Bare sørg for, at der ikke lige er alt for meget varme. Og som vi gerne skulle kunne se her, så er den altså blevet monteret, og vi har vores pluskabel, vi har vores minus, vi bare skal have skruet i her, ikke? Og så er vi faktisk klar til ligesom at sende strøm igennem, og så har vi her, hvor vi kan sætte vores lys til. Det bliver altså ikke nemmere end det her igen, jeg har jo koblet det fra her, men så skruer vi simpelthen bare plus og minus på, og så kan vi altså gå videre. Og så er det altså allerede nu, du godt lige kan begynde at planlægge lidt, hvordan dine kabler de skal trækkes ned til dit lys, og hvad du ellers har. Men i hvert fald det er super nemt, vi skal bare sørge for at få det igennem den her indføringsskinnet, hvad vi nu skal kalde det, ikke, til vores kabler, så vi kan få
få coveret på igen, men ellers så er det altså til at gå til. Det skal jeg nok lige snakke mere om, om lidt, ikke? Men i hvert fald så er det altså bare at få skruet det i, vi ligesom gerne allerede nu ved, vi skal have monteret, og så kan vi begynde med antennen og det bagefter, og sætte ved kablet ind til vores switchpanel, så ret nemt, ikke? Og er du ikke så fingernem, så kan du simpelthen bare købe et relæsæt, og så bruge kablerne derfra, så har du allerede en DT2, eller hvad du nu end skal have, connector, så er du altså kørende, uden du skal til at bøde med at samle stikker mod andet, så det er en smart måde at gøre det på, at relæsæt. Jamen, de koster altså ikke så meget, en 200-300 kroner, så har du en med 4 DT2 for eksempel. Så det er meget nemt at have med at gøre. Og nu kommer vi til det, der nok bliver mest nørdet af det hele. Jamen, det er jo simpelthen, vi skal have fundet vores ACC. Det er altså den, der gør, når vi sætter tænding på, jamen, så kommer der altså også strøm til panelet, ikke, og vores switch ind i bilen. Det kan godt være lidt træls at finde, fordi hvis du ikke lige gider at måde alt muligt andet, så er du lidt på herrens mark, men så kan din mekaniker sikkert hjælpe dig på et par minutter. Men i hvert fald, vi skal have fundet et eller andet ACC, så når vi sætter tænding på, jamen, så ryger der strøm ind her, som så skal sidde herover. Jeg kommer lige til at snyde lidt her, og det er jo forskelligt fra bil til bil, så hvis du er i tvivl, så spørg dine mekanikere. Og så har vi altså fået monteret selve vores fuseboks, og nu er der altså ikke enten, vi skal have monteret, så vi kan kommunikere med vores fuseboks via vores switch. Derfor er der sådan et her kabel med, og det skal du altså før have trukket ind i kabinen på en eller anden måde. De fleste gange, hvis du ikke lige kan se det, så bag luftfilterkassen, der sidder tit sådan en gennemføringskanal. Og ellers så er der altså ikke enten, du må til at bruge et hoved eller to, og så er du altså godt kørende igen. Men der bliver lige lidt her igen, det er individuelt fra bil til bil. Men prøv at kigge bag luftfilterkassen, hvis ikke du har andre muligheder for at trække kablet igennem bilen, sådan uden du skal til at lave hoveder. Det er i hvert fald et godt sted lige at kigge som første udgangspunkt. Og så har vi altså begge kabler her. Vi har kablet, der går ind til switchen, og så har vi vores ACC, vi egentlig bare skal have koblet på herover. Du kunne altså nemt have taget det der ACC-signal fra forsikringsboksen udvendigt inde i bilen, ikke? Men jeg synes bare, i forhold til fugt og vand, så er det altså ikke noget, jeg har lyst til at bryde ind i, men det er der altså heller ikke et problem i. Så de her, de går altså begge to ind i kabinen og bliver hooket op derindefra. Og så er det altså bare at montere dem herover og få dem klikket i, så der er altså ikke så meget fedt i det. Og så er vi altså kommet dertil, hvor vi kan sætte vores ACC og så sætte ved switchkablet fast, ikke, på vores fusebox. Og inden du laver det alt for pænt, så vær sikker på, at det virker. Så lige nu handler det bare om at få det koblet på og sørge for, at strømmen virker, og vi får lige vores panel derinde, altså switchen, ikke. Hvis vi ikke gør det, så er der altså ingen grund til at begynde at lave det fint her, indtil vi har fejlsøgt, hvis der nu er et eller andet, der ikke lige fungerer, som vi regner med. Og så kan vi lige prøve at sætte tænding på bilen, så skulle vi altså gerne få lys i det her panel. Og det gør vi også, nu lyser den simpelthen grøn, så der er i hvert fald hul igennem i forhold til den for ACC-signal og så videre, og vi kan trykke her og vælge, hvad vi gerne vil have tændt, så umiddelbart så ser det ud som om, alt virker. Og når vi er kommet så langt, at det umiddelbart burde virke, så test det der, inden du begynder at montere et muligt, fordi så bliver det altså hurtigt sort. Så vi skal gerne kunne blinke med lyset nu her. Og det kan vi altså også, hvad jeg trykker her. Så det virker jo i hvert fald, så nu kan vi i hvert fald begynde at montere den sådan lidt mere en permanent montering og trække ledningerne, så de er stramme der, hvor vi gerne vil have dem stramme, og så videre. Så lad os lige kigge lidt på appen her. Altså, vi har vores app her, som er hentet, og det er den officielle. Vi har vores splash screen her, for ligesom at sige velkommen. Vi kan sætte noget farve her. Vi kan gå ind i icon, så kan vi lige ændre den til et andet ikon her. Og siger vi lige select, så har vi den sat ind. Vi kan group nogle af de her sammen, så når vi trykker på 1'eren, jamen, så trykker vi altså samtidig på 2'eren. Det er super smart, hvis du nu har to individuelle LED-bars, du har linket sammen. Fordi du skal jo have dem parvis her, jamen så kan du vælge at sige 1'eren, det tænder den i venstre side, højre, det tænder den i modsat side. Det er altså super godt, og appen kan du altså nemt finde ud af, og ja, der er ikke så meget at sige her. Det virker, og du skal nok få det her lært på få sekunder. Og selvfølgelig skal du ikke snydes, når der er sat de her stickers på, jamen så ser det faktisk ret så pænt ud. Så det her, det var altså en Oxbeam AS600, der kommer altså også en 800 udgave, hvor du altså i stedet for de 6 gangs, altså knapper, der kommer du altså op på 8. Jeg synes, det bliver lidt for bredt, men måske du kan få plads til et op ved bagspejlet eller et eller andet. Men altså er der ikke andet at sige en super fin switchpanel. Du skal nok blive glad for den. Den har de funktioner, du forventer, og du får nogle stickers her igen. De er ikke så tidssvarende. Du mangler noget ECE og noget boost mode, ligesom er det, du køber det meste af dit udstyr, i hvert fald herhjemme efterhånden. Det har jeg ikke nogen stickers af, og det er træls at skulle til at finde en anden skæremaskine og så lave sin egen, men det er jo så sådan, det er. Jeg synes stadigvæk, det er ærgerligt på Adibidi, at du ikke kan vælge at sætte udstyret, hvor du gerne vil have det. Fordi du fik jo som sagt her, der fik du 2x30, 2x20, 2x10 i sikringer, hvor du kan gå ned, men ikke op. Så du kan ikke sætte udstyret, hvor du gerne vil have det, og det synes jeg altid er drønende ærgerligt. Men ellers, ganske fint, og det er egentlig ret fint at se alt på en lige linje, så kan du lidt bedre integrere det, særligt hvis du går med den mindre udgave, hvor vi er nede i hvad? 4 knapper? 6 knapper? Nå. 4 knapper. Så mange af nogle switcher, det har da i hvert fald solidt bud, og særligt med den remote, hvor du ligesom kan komme ud over de 100 meter, så har du altså ret flere anvendelige muligheder, hvis det er nu, fordi du skal tænde for et eller andet sirene eller et eller andet på afstand, så ganske fint.